Velkommen til søndag. Vi kører til København Zoologisk Have. Og så kører vi hjem til Odense bagefter. Vi er i København. Jamen vi skal for helvede i Zoologisk Have, ikke? Ja. Der er vi ikke lige nu. Og vi er ved indgangen. Venter på Jammeren og Flemming. Kan du se den? Jeg skal filme Flemming. Ja. Det tog jeg også kun så. Alt er dukket. Se. Nu må vi tage hånden om den anden side. Ja. Jeg ved faktisk ikke, om den er kommet tilbage. Men det kan vi jo se, når vi gør det ved kigget. Overlever du? Nej. Ikke helt. Hvis jeg ligger syg resten af ugen, så ved du hvorfor nu. Så du skal ikke blive bange. Kør jeep. Fordi jeg tror den nemlig helt op. Flemming! Du sidder smart med hunden der. Ja, det er jeg da. Var den stor? Jeg sidder bare der og spiser. Hvad tror du, du laver? Der er så mange bambusser, og ikke kan stoppe. Åh, oh my. Jeg gider ikke at spise bakken åbenbart. Den har givet det fri. Ændrer sig gennem årene og tilegnet sig til at leve i de kolde egne, hvor de snit kan klare minus 40 grader. Stadigvæk lige i hvert fald et par måneder minimum før, at den kom. Det er sådan et billede med... Good bye. Nu går vi ud og hjem. Så vi skal lige feels og have noget mad og sådan lidt, og så kører vi til Odense. Det var planen, ikke også? Wow, en københavner med en trailer, ja. Ja, en trailer. Der står tunbær der. Kan vi høre den med den øde ø? Beats. Hej
prinsesse. Så er det Matti. Nu skal vi have noget mad. Og så skal vi tilbage til Odense. Og hvis der er tid, skal jeg spille Fortnite. Nej. I er sikkert forelsket i tjeneren. Jo, du er. Busted. Træt. Træt og på frossen. Skal jeg bare selv gøre det? Så tager vi hjem til Odense. Tak for i dag.